Det vi ser i markedet, når vi kigger på driftsoptimering af håndværksvirksomheder, det er faktisk det forkerte nøgletal, mange virksomheder har fokus på. Mange de kigger på dækningsgrader. Det er faktisk dækningsbidrag per time, der er det relevante nøgletal, som man skal i fokus. Det går rigtig tit galt allerede på tilbudsgivningstidspunktet, hvor man kalkulerer forkert og kommer faktisk til at give nogle tilbud, som i bund og grund er tabsgivende, selvom man vinder den til den pris, man har givet. Og det er lidt synd, at der sker det, at en virksomhed giver en pris og tror, den er god, og hvis tingene så forløber som egentlig forventet, så ender det faktisk skidt alligevel. Den anden ting, jeg synes, der er meget, meget stort problem i branchen, det er, at der bliver ikke sagt nej til ting, som ligger uden for ens kompetenceområde. Altså man er meget, meget sulten på omsætning, og det gør lidt, at man vurderer ikke fra sag til sag, om det egentlig giver mening, at man får det her projekt ind. Man siger lidt ja til det hele. Og der er vores kæphest, at man har fokus på sine specialkompetencer, får dem i spil, og dermed også komme ud af det prispres, som mange kunder lægger på virksomhederne, fordi man kan noget specielt, man kan noget, som konkurrenten ikke kan, og det kan man slå på, og dermed også få en bedre pris for sin ydelse.